Jeg vil med den her lille video prøve at vise, hvordan lyset har en effekt på det her billede. Nu har jeg lavet et landskab, det kan ikke ses her rigtigt, men det er spartlet ud med sådan en gips. Og nu vil jeg tage billedet, og så vil jeg føre det op mod lyset. Så det er altså en meget sjov måde at se, hvordan det ændrer sig på. Så har vi fået et landskab i sepia-farver. Og jeg tager det igen og lægger det ned på bordet. I kan se gipsen der. Så det er lyset forfra på billedet og lyset bagfra.